Så har Ekur ringet. Der er mad. Min mongomadskolevideo er ved at være klar. 5-10 minutter. Klokken er 3 nu. Der er kommet en pakke til mig også med de der vandtæt ting, jeg købte til mobiltelefon. Og sådan en vandtæt pose der, så jeg kunne lige smutte over og hente den. Jeg kan også gøre det i morgen. Jeg synes, det begynder at skære for mange ting nu på en gang. Men nu vil jeg lige spise nu med klokken kun 3. Jeg kan godt lige nå at smutte over og hente den pakke, så er det overstået. Men jeg skal lige spise nu og slå lidt mave. Så jeg putter så en lille smule ekstra ris i. Skulle jeg så nok ikke have gjort. Nej, det skulle jeg nok ikke have gjort. Der er meget ris, men nu ris heller ikke det, der fedder allermest. Det er bedre, at jeg spiser lidt ekstra ris, end jeg spiser kilo slik eller to poser franske kartofler. Jeg vil godt have, jeg står filmer lidt op af. Jeg vil gerne have lidt tamari på det der. Så fandt jeg simpelthen noget citronsaft, som jeg måske har købt til brug på mit salat. Det bruger jeg selvfølgelig ovenpå ovenpå fiskeflæ. Jeg tror ikke, at tamari passer så godt på fiskeflæ. Så putter salt og peber på det. Så og min YouTube meddelelse om, at der er YouTube, ikke meddelelse, man kan gå ind og se, at der er YouTube penge. Så det er en god ting. Der kommer jo de penge, kommer over 2600. Omkring 2600 kroner. Så det er jo mega, men det laver jeg lige en video også om det, der siger, at jeg skal lige gøre en ting ad gangen nu med at spise nu. Så med YouTube-penge kan jeg ikke gøre, det skal jeg bare vente. Jeg kan se, at jeg er berettet til at få ca. 2600. Og de penge kom, plejer så at komme omkring den 25. Og det er lørdag. Jeg tror, at den kommer fredag den 24. Dagen efter Sankt Hans aften. Så det er godt nok, men jeg har kun 300 kroner tilbage. I juli måned. Jeg er nødt til at lige koncentrere mig, hvad jeg står og laver her. Fordi der er alt muligt. Nu skal jeg åbne den her for eksempel. Så hvordan jeg åbner den her, det ved jeg ikke. Det er ikke sikkert, at jeg kan bruge den her. Fordi jeg kan ikke finde ud af at åbne de ting her. Jeg tror, man skal åbne på en eller anden mærkelig måde her. Nej, jeg skal først finde ud af, jeg kan ikke stå og koncentrere mig om at snakke og sådan noget, når jeg ikke kan finde ud af at åbne sådan en her. Lad os putte noget citronsaft på. Der er masser her. Det plejer ikke at smage så godt. Nu skal jeg da ikke spare på det. Hvor holder det, når det er opbevaring? 1.2.23. Åben. Når det er åben, skal opbevares. Det holder nok lang tid så. Lad os stille den ind, og så bruge den på fiskefilet. Og så skal vi have noget salt på selvfølgelig. Salt på fiskefiléen og peber. Og det smager ikke sådan rigtig noget det hele. Så putte også noget, i hvert fald noget peber på. Jeg kan også putte noget organo over det hele der. Et eller andet, fordi der ikke smager ikke rigtig noget det hele der. Så må bare prøve, hvad jeg ødelægger ikke mad med at putte timian på eller organer. Skal også have, lad os nu få det der mad ind nu. Skal også have vand og sådan noget. Og så skal jeg gå 4 gange. Yes, jeg har ikke tabt en tallerken endnu. Ude i mine træ. Yes, jeg skal lige så lad os hente det vand. Nej, jeg har ikke tabt, jeg kan jo nemt, når jeg stresser sådan rundt, jeg kan nemt stå med tallerken op i landet, og så tabte den. Nej, jeg bruger alt for meget tid på at stå fedt rundt med det kamera, fordi den linse, den pisker rundt der. Så
videoerne er ikke så kort, så vi skal lave sådan en video på 10 minutter. Jeg bruger 3-4 minutter af videoen til at stå og rode med kameraet. Så det er jo lang tid. Nej, men det der andet actionkamera, det kan jeg sådan ignorere nærmest. Jeg har et kamera. Skal jeg ikke stå og stille på en måde. Så det bliver ikke nok ikke lige det der kamera er, hvis jeg skulle rejse. Hvis jeg skulle rejse, bliver ikke sådan et der. Men jeg må bruge det her. Jeg har ikke noget andet. Jeg skulle have sådan et Sony, sådan et Sony Action Cam. Eller GoPro. Og Sony, de laver sådan nogle Action Cam. Der kan optage i 4K eller 1080p. De har også en sådan lidt 1080p. Den koster så under 2000. Den koster så halvdelen af et GoPro. Så jeg har ikke 2000 til det. Jo, det har jeg jo med YouTube-penge, men det kan jeg så ikke bruge mine penge på. Nu. De skal jo gemmes jo. Så der er sådan en kæmpe forskel, hvis jeg får 4-5.000 om måneden i YouTube-penge, jamen så kan jeg begynde at købe nogle større ting, ja. Jamen, så kan jeg købe et kamera til 2.000 eller så. Jeg kan selvfølgelig ikke købe et 11-hjul, det koster så 9.000 nu. Man kan købe sådan en powerbank til 3-4.000 her. Så jeg spiser bare det her nu. Men der er jo lang tid til fredag 24. med en YouTube-kanal kommer. Over 14 dage, så bare jeg kan holde mig til, til det min plan, der eller hvad man bruger flere penge nu. Så må vente til med YouTube-penge er kommet. Jeg har ikke noget tomater og gurk lige nu, og jeg er ved at løbe tør på sodavand på dagen, men det gør jeg så bare. Så har jeg bare ikke noget sodavand i 10-12 dage, men det koster ikke så meget. Jeg kan jo sælge nogle flasker og sådan noget. Sælge mine flasker om en uges tid og cykle til lige, og så købe to sodavand, 20 kroner med pant, ja. De smager fine nok, de her. De havde dem igen. Så er den 0,5 kilo 20 kroner. Det er to voksne med to mindre børn, så kunne man godt lave aftensmad på nærmest det. Det var så 1,5 fiskefilet til de voksne og så en til børnene. Og et stykke brød og sådan noget. Men for de fleste børn, de er ikke så glade for fisk. Jeg vil hellere have kødsovs og sådan noget.
heller ikke så vildt med fisk, men er der sådan noget fiskefilet og sådan noget? Og fiskepinder kan jeg godt spise. Jeg kan også godt lide tun. Tun og rejer kan jeg også godt lide. Og makrelsalat sådan noget. Men sådan noget sild. Sådan noget maneret sild og sådan noget. Det tror jeg ikke, men det er fordi, der er også sardiner i olie, så det kan sikkert også smage godt. Det er fordi, jeg ikke er vant til at spise fisk. Men at gå på restaurant og spise noget fiskemad, det tror jeg ikke, jeg havde lyst til. Og heller ikke sådan noget sushi, sådan noget rå fisk. Det er ikke godt at spise rå fisk, fordi der er orme i. Der er noget, der hedder tikriter. Det er sådan nogle små orme, der sidder ikke i fiske på. Så man kan stege sit stege, eller koge sit fiskekød, eller grille og sådan noget. Ja, men rå kød er ikke så godt at spise, fordi der er bakterier og alt muligt i. Det er derfor, man koger eller steger, det er for at dræbe bakterier. Sterilisere mad også, jo. Nå, hvis man er ude at rejse og køber mad på gaden, sådan noget billig gademad. Hvis man køber noget, der er varmt, for eksempel der er noget varm suppe med noget kylling i. Så er der jo nok ikke bakterie. Og hvis man spiser grillet stikkød. Det er sådan nogle, mere sådan nogle grøntsager og noget man drikker, man skal passe på med bakterier og sådan. Salat, fordi de har renset salaten i forurenet vand, der er forurenet med kolibakterier eller sådan noget. Altså kolibakterier på afføring, de skyller det kloakvand, det gør de i sådan nogle Cairo og sådan noget. Og Delhi og Bombay, sådan nogle storbyer i ulandet. Jeg tror ikke, man skal drikke vandet fra hanerne i Cairo og Delhi og Bombay, der køber. Folk, der har penge, de køber vand på flasker og sådan. Men det er de fattige jo ikke råd til. Altså, det koster rent vand, det koster altså også penge der. Jeg vil spise færdigt. Jeg fik sådan en Lego-plade, det er jeg glad for. Dem skal jeg mange af. En skal have 10-20 af. Det koster altså 10 af dem er 800 kroner. Nu vil jeg spise færdigt her. Ja.